Hej alle sammen, velkommen til den 24. december. Nå, men godmorgen. Klokken den er sådan 11 cirka. Jeg har fået lille skjortes. Det er ikke lige de bedste, men whatever. Ja, det er egentlig det, jeg har lavet en tid. Altså, har jeg set noget julefilm med min far og sådan noget. Nu hygger jeg bare lidt med ham, for min mor og min storebror ikke hjemme. Så mig og min far hygger lidt, og nu vil jeg gå ud og spise noget morgenmad. Jeg har lige fået spist noget morgenmad. Og nu tænker jeg at gøre mig klar, men det skal jeg lave til gøre en short, så det kan I jo hoppe ind og se, hvis I ikke allerede har set, når den her video kommer op. Så vi ses lige bare, når jeg gør mig klar. Han er en stakker. Hvordan er det overhovedet? Hvorfor tror jeg, hvorfor? Og her lå jeg lige på gulvet, fordi jeg lige fik mental breakdowns, så yes. Okay, jeg er kommet hjem nu fra min mormor, for jeg ved ikke, hvor meget jeg fik filmet for juleaften, fordi sådan, ja, men jeg tænkte bare, at det var alt på den her video, fordi så kommer der en separat video med, hvad jeg har fået i julegave og sådan noget. Så vi ses!